Velkommen til Guldborgsund Agro, som er et driftssamarbejde mellem Venderslund og Wilhelmsdal. Vi driver 2200 hektar landbrugsjord, og vi skal så i alt ca. 600 hektar hvede. Og de 157 hektar, det er i fremavl til DLG. Jeg blev ringet op af DLG og spurgte, om jeg kunne tænke mig at dyrke Lehmann i fremavl, og jeg sagde ja, efter at have set sortens sundhed og forholdssalg. Vi har valgt først at starte her den 23. september med at så hvede på grund af græsukrudt, havrødsol og sorte aks. Vi har valgt at starte ud med at så 320 kerner per kvadratmeter. Jeg glæder mig til at følge Lehmann sammen med jer og fortælle om, hvordan vi dyrker den her på ejendommen. Vi glæder os i DLG til, at vi til næste forår kan markedsføre vores nye vinterhvedesort Lehmann. Og jeg glæder mig også rigtig meget til, at vi sammen kan følge dyrkningen af Lehmann i fremavl her hos Guldborgsund Agro. Vi ønsker alle sammen en fortsat god såning. På gensyn.